Kære Mungo Park, mit navn det er Daniel. Jeg er fra København. Jeg er født og opvokset, og jeg har, lige siden jeg kan huske, ønsket at være en del af en gruppe. Om det var dem, der skulle spille rundbold, volleyball, svømme, fodbold, om vi skulle lave band sammen, om vi skulle arbejde sammen i sløjt, uanset hvad. Og så var der en skoleforestilling, 5. eller 6. klasse, det kan jeg ikke lige huske. Men det var på Holstensgade skole, på Østerbro i København, og jeg stod på scenen, og så vidste jeg bare, det skal jeg. Det skal jeg bare. Der var lige noget, der lige sådan sagde klik herop. Kling, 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 kling. Bingo, bongo. Og så skulle jeg bare afsted til Congo og være skuespiller. Det blev så ikke Congo, det blev New York, hvor jeg er uddannet fra William Esper Studio. Og jeg vil ønske at være, jeg vil elske at være en del af et ensemble. Gå ind og gøre det, som jeg allerede gør i stort set alle henseender i mit liv. Gå forrest, tage ansvar. Lad os bygge noget op for sammen. Lad os lege. Lad os finde ud af, hvad er det her for noget, vi har gang i. Lad os sætte det op. Lad os vise det. Lad os være et spejl over for de mennesker, der kommer og ser på det. Lad os tage rundt og vise det. Hvor end der er en scene, kan vi jo komme og spille. Og det vil være fantastisk. Gå til prøve om dagen, spille om aftenen. Det er jo sådan noget, man hører andre om. Man drømmer sådan om, at kan det ske? Kan det ske? Ja, det håber jeg i hvert fald, det kan. Jeg vil gerne være en del af det. Det vil jeg elske. Og så på en meget selvisk måde. Det kunne også være fremragende for mig at kunne udvikle mig som menneske. Ved at være sammen med andre og gå forrest og gøre det, man bare har lyst til. Og gøre det, man glædes over. Nemlig at spille skuespil. Hurra! Det vil jeg gerne. Rigtig gerne.